Hej alle sammen. December er jo julefrokosternes måned, og i den forbindelse er der en masse skønne specialiteter, man kan diske op med. Men nu er det jo altså kun den 11. december, og jeg kan altså også godt lide sådan at trække den lidt, så man ikke når at blive træt af noget, men kan gå og glæde sig. Men jeg vil nu alligevel lave en frokostret i dag, der måske ikke har så meget med jul at gøre, men til gengæld hører med blandt mine absolutte favoritter, nemlig pariserbøf. Og det er simpelthen ikke lykkedes mig at finde ud af, hvem der egentlig har opfundet pariserbøffen. Men i virkeligheden så er det jo sådan lidt de samme ingredienser som en tartarmad. Her er kødet bare stegt. Og lad os starte med kødet. Og jeg vælger altså at hakke mit kød selv. Og jeg må altså sige, at der er himmelvid forskel mellem det færdighakkede, man kan købe, og så det, man selv hakker. Både tekstur og saftighed og smag er bedre. Her havde jeg fået fat i noget tykkarm og lidt ekstra fedt, fordi kødet var temmelig magert. Jeg skærer det ud i mindre stykker. Og så kører jeg det igennem min hakkeforsats på mellemste hulskive. Og så er det klar til at blive formet til bøffer senere. Så skal vi i gang med alt tilbehøret, og der skal jo altså hakkes og snittes lidt. Jeg starter med løget, og så syltet agurker, så river jeg lidt frisk peberrod. Og jeg hakker lidt syltet rødbeder. Og endelig skal der kapers til. Og lidt grov pickles. Og så har vi det hele. Og så er vi allerede langt. Jeg skærer et stykke lyst brød. Og det smørsteger jeg. Men kun på den ene side. Så former jeg min bøf, så den passer nogenlunde til brødet. Og den får godt med salt og peber på begge sider. Og så ryger den på panden og steges omkring 2 minutter på hver side, alt efter hvor tyk den er. Så tager jeg bøffen af panden, og nu rister jeg så den anden side af brødet, som får lov til at suge noget af alt det gode snask fra kødet op. Sådan. Af med brødet og over på tallerkenen. Så bøffen, og jeg starter med hakket løg. Så hakket syltet agurk. Hakket rødbeder. Og pickles. Kapers. Og revet peberrod. Og endelig naturligvis æggeblommen. Og så er det bare at gå i gang. Og jeg har godt nok spist pariserbøf mange gange i mit liv, men jeg bliver altså ligeglad hver gang. Blandingen af det smørristede brød, det saftige, smagfulde kød, og så kombinationen af alt tilbehøret, det er altså bare et hit. Og nej, jeg zoomer ikke ind i dag, for det ligner altså et trafikuheld.
Ja, det kan godt være, at det ligner et trafikuheld, men det smager saft suser mig godt. Det kan jo være, at du laver pariserbøf på en helt anden måde, men sådan laver jeg altså min. I år morgen er det Lucia-dag, så i morgen der vil jeg slippe opskriften på de svenske lussekattar, altså de små safranboller, som man traditionelt serverer med morgenkaffen den 13. Så husk at kigge med fra kl. 18. Hej.